I forbindelse med den nye CAP-reform, der blev der lagt stor vægt på den grønne omstilling. Og det er også en dagsorden, som vi kører i Danmark. Det er noget, som vi også i familielandbrug bakker voldsomt op omkring, fordi det er en nødvendighed. Når vi skal ud og sælge vores varer på eksportmarkedet, et marked, som normalt er overfyldt med varer, så bliver det spurgt til, hvordan det er jeres holdninger til forskellige miljøtiltag, hvordan håndterer I det? Så for at vi kan få en mere pris for vores varer, så skal vi kan dokumentere, at det er i orden. Derudover så er det en enestående mulighed, det er nu at udnytte det grønne tiltag i energitiltag. I forskellige former for biogas, pyrolyse, brintfremstilling og power to x. Noget som både gavner miljø, men også i dag gavner forsyningssikkerheden. Og i den nuværende situation, hvor det bliver snakket om at lukke for russisk gas, så er det umanerligt vigtigt, at du har en alternativ energikilde. Så lige nøjagtigt dag, deal og chancen skal vi springe på hurtigt muligt. Og der kan man kun opfordre til, at regeringen lige koncentrerer sig endnu mere om det, og vil sætte endnu større pres på den udvikling.